Det er fint. Ja, de har så heller ikke et forslag om at halvere moms. Vi har gjort det umulige muligt, og vi har i hvert fald det meste af tiden haft et rigtig, rigtig godt samarbejde i de her uger. Vi har kun... Skal være med til at betale for eksempelvis de rige for fjerne mennesker. Jamen det er heller ikke sådan. Vi, Danmark, Færøerne, Grønland, hele rigsfællesskabet, hele Europa. Vi er som en lille nation nødt til at insistere på, at de internationale regler skal overholdes. At vi skal spille efter fælles spilleregler. Det burde være en selvfølge, men er det ikke. Det står den her regering på. Det er derfor, vi står fast også på vores udviklingsbistand. Det vi kan kalde vores samfundsmodel, hvor vi er ærlige om, hvad der går med. I dag konkurrerer danske virksomheder på energipriser, der er 3 gange højere end i Kina. Det er ikke holdbart. Og så tager vi i denne firkløverregering ansvar for Danmarks økonomi. Så du kommer til at betale mere, jeg kommer til at betale mere. Vi glæder os til arbejdet, og vi glæder os til, for det er jo det, man gør som regering, at tjene vores land og jer danskere. Andet er værdi end det, der gør sig gældende i dag. Skal jeg høre dig sådan, at det du siger og det du tænker, det er, at svinekød ikke kommer til at blive... Selv at det her det er solidarisk omfordeling, som jeg hørte der.